Hvordan får man den bedste jord til sin køkkenhave, sådan at man får nogle rigtig lækre, sunde afgrøder? Det vil jeg fortælle om i den her video. Prøv lige at se her. Nu har jeg taget ud i en planteskole, og det er jo fantastisk mange forskellige jorder, de har. Det må være et kæmpe problem. Der er til roser, der er til rhododendron, der er til sommerblomster, der er til plantestarter, og jeg ved ikke hvad. Og der er sandelig også noget, der hedder grøntsagsjord, som må være det, man skal bruge til køkkenhaven. Hvis nu vi går hen og kigger lidt på, hvor meget jord der egentlig er i den her. Vi kan tage sådan en deklaration her, og der står der jo her. Grøntsagsjord 50% havespagnum, 45% havespagnum, harvet, og 5% sand, og findelingen den er 75, og der står ikke noget om omsætningsgraden, altså det betyder hvor fint det er, det står nok et eller andet sted. Men i hvert fald, det er spagnum. Det er spagnum det her. Og spagnum, det er jo egentlig ikke jord, men altså man kan faktisk købe grøntsager i det. Så lad os prøve at se, om der er andre muligheder end lige præcis lidt en plantesæk her. Man kan jo også køre ud til genbrugspladsen, hvor man kan både købe noget kompost, som man skal blande op, fordi det er ikke godt at så eller plante direkte. Det er i hvert fald ikke godt at så direkte i kompost. Og på lostpladsen kan man også købe en blanding, der er blandet op. Det vil altså sige, at det er muld, det er komposteret muld, blandet med kompost, sådan så man er klar til at kan putte det i sit højbed, eller hvor man nu vil putte det hen. Og prøv lige at se priserne, de er jo ikke ret dyre. Det koster sådan en trailerfuld her, den koster 80 kroner. Og hvad koster en almindelig kompost? Den koster 60 kroner. Så det er jo i hvert fald en billig måde at skaffe jord på os. Så det er et godt alternativ til at tale om rigtig kompost, kan man sige. Det er ikke spagnum om det her, det er den gode jord. Den eneste jord, jeg vil købe, hvis vi snakker køkkenhave, det er sådan set en så- og prikkeljord, og det er til udplantningsplanter, altså porer, man ellers så sår, hvad man nu, gulerødder, eller hvad man nu har, man sår i sin, til udplantningsplanter. Og når det er en så- og prikkeljord, jeg vil vælge, så er det fordi, at den er ukrudtsfri, den er ikke steril. Der er mange, der tror, at en jord til så- og prikkel, den skal være steril. Det er en fuldstændig fejlagtig antagelse. Det må gerne være fyldt med mikroorganismer og gode svampe osv. Så lad være med at koge den ind i bageovnen, hvad folk ellers finder på. Men man kan købe sådan en sår prikkeljord, og det der er fordelen ved den, den er ukrudtsfri, og sådan en rimelig fin blandet en, som er blandet op med, desværre igen med spagnum, og så men det er så ret omsatsbagnum, kan man så sige. Men det gør det nok ikke bedre. Men den er meget fint blandet op, og så er den blandet op med sand. De gamle gartnere, de lavede sådan en selv, og det vil jeg prøve lige at vise, hvordan man også kan gøre selv. Simpelthen, jeg har været ude og kigge på det her muldvarpe, og de har rent faktisk noget fantastisk muld. De skyder op muldvarpen. De er altid de steder, hvor der er meget muld, fordi der er der også regnorm. Og så skal man lave sådan en blanding af muld og sand. Det kunne også være din egen kompost, altså godt omsat kompost kan du selvfølgelig også bruge. Og det blander man i forholdet 1:10. Så jeg siger 1, 2, jeg tager bare spidsen her, 3. Og så har jeg så her i den her bøtte, der ved jeg har 10 skovlfulde, eller 9 skovlfulde muldvarpe jord, som jeg har hentet. Og det er jo rigtig dejligt, sort og porøst, kan vi jo se her. Og så blander vi det med sådan en god skovfuld sand, altså det man også kalder bakkegrus, og hvad man nu kalder det. Du kan godt bruge strandsand, du skal bare sørge for, at det er vasket godt igennem. Og så rører du rundt her, og så får du en rigtig god blanding af til så og prikkeljord. Eventuelt lige putte en lille smule lidt mere sand. Det går ikke så meget, at der er lille overskud af sand. Det, der er vigtigst, det er, at sådan en så og prikkeljord, den virkelig kan drænes omkring de små frø, så det ikke rødner.
Og så selvfølgelig også, at der er plads til, at rødderne kan komme til at gro og vokse i prikkeljorden. Og så har du sådan set den fineste så og prikkeljord, som du meget let kan lave, hvis du har ingredienserne. Men vi skal ud og kigge i haven, fordi nu kommer vi til det mest centrale, det er, hvordan får vi så den gode køkkenjord, og hvordan skal den se ud? Her har vi det, jeg vil kalde en rigtig god jord. Prøv lige at se, der er en lille regnorm i en dag. Og det er sådan en jord, som er fyldt med krummer. Vi kalder det faktisk sådan en ymerdrys jord, altså som er meget, meget i sin struktur meget krummet. Og hvis man sådan former den lidt, så kan den lige hænge sammen. Åh, oh, der er en lille regnorm der, væk med den. Former lidt, så kan den lige hænge sammen. Og så er det en jord, der kan optage noget vand, hvis den kan det. Så det er rigtig godt. Jord er jo 20% af det. Det er rent faktisk luft, og 20% det er vand. Og luften og vand, det er jo rigtig godt at få blandet i jorden. Og så er det jo vores bjergarter, som er krystalliseret, men som er smadret til små sandkorn, og hvis det er dolomit og kalksandsten, så har man sådan en meget basisk jord. Og hvis det er feldspat og gnejs og granit, så får man en sur jord. Og vi er så heldige i Danmark, at vi har faktisk sådan en god blanding af det hele, så vores jord den ligger lige præcis der omkring de 7-6 måske nogle steder, men ellers på 7-8 stykker. Og det er det spænd, som vores grøntsager er rigtig glade for, så det er vi heldige med. Så i virkeligheden så handler det bare meget om at få lavet den her gode krummestruktur i jorden, så den er rigtig porøs og god til at optage vand. Og det gør man blandt andet, jeg glemte lige at sige, at jord, at det kun de 5% af dem, det er organisk materiale, altså kompost faktisk. 5% det er egentlig det, vi kalder jord i selve jorden. Men de 5% er også det vigtigste, og dem laver man af den gode kompost. Så får man en fantastisk jord. Når jeg er sådan en lille smule kritisk hele tiden over for spagnum, så er det fordi, at spagnum det er ikke et økologisk produkt. Det er, at vi ødelægger vores højmose, når man tager spagnum, og det er meget svært efterhånden at finde en god kvalitet af spagnum. Det er sådan noget helt andet. Men jeg synes, i det øjeblik, hvis jeg kører ud på lossepladsen og køber eller genbrugspladsen hedder det jo, og køb det jord, de har derude. Det er ganske fortrinlig jord, der er deklarationer på, hvad det indeholder osv. Eller, hvis du har en have, og det har du, når du har en køkkenhave, så er det simpelthen en kompost, du skal lave. Og det er alle dine plantedele, som bliver omsat, og efterhånden, så bliver det altså til en fantastisk jord. Jeg har prøvet at grave lidt op hernede fra bunden af, bare for at vise, hvordan og porøs og fantastisk det bliver efterhånden. Så det er nøglen. Det er simpelthen nøglen til den succesfulde køkkenhave. Det er en jord, der har en god krummestruktur, og så kompost. Men husk, du må aldrig så i kompost. Det kan de små spire slet ikke tåle. Du skal blande din kompost med jorden, sådan, så du har 2/3 jord og 1/3 kompost. Så får du simpelthen den flotteste køkkenhave. Og så giv den noget gødning, fordi kompost indeholder ikke særlig meget gødning. Men giv den noget gødning, for noget godt organisk gødning, som er langtidsvirkende, at din have ny, og du har brugt kunstgødning, så tager det altså nogle år at bygge op med organisk gødning, og så er du nødt til ligesom at bruge lidt kunstgødning i starten, og så trap det ned efterhånden, som du fylder op med den organiske gødning og den gode kompost. Kompost var nøgleordet. Vi ses igen. Tak fordi du så med.